Motion betyder at bevæge kroppen. Det er godt for vores krop og hjælper os med at være sunde. Men det handler ikke kun om at være sund og stærk på ydersiden. Det hjælper også vores sind, vores tanker og følelser. Her er nogle gode ting, motion kan gøre for os. Det kan gøre vores hjerte og blodkar stærkere, så de fungerer bedre og holder os sunde. Det kan gøre vores knogler og muskler stærkere, så vi kan lege og have det sjovt. Det hjælper os med at leve længere, så vi kan have mange gode oplevelser i livet. Det får vores hjerne til at føle sig glad og sund, når vi bevæger os, laver vores hjerne stoffer, der gør os glade. Nogle gange, når vi har brug for det, kan motion hjælpe os med at slappe af og tænke bedre. Motion kan også hjælpe os med at håndtere stress og styrke vores mentale sundhed. Det kan være svært at finde tid til motion, fordi vi har så mange ting at lave. Det kan også være fristende at sidde på sofaen og se tv i stedet for at løbe rundt. Men det er vigtigt at huske, at motion er en pause for alt det travle. Det hjælper os med at føle os bedre tilpas og til at have mere energi til alle de sjove ting, vi kan lide.